Har du 1,7 millioner kroner til overs, 1,7 millioner som bare brenner i lomma og trenger å bli brukt, ja, da er du kommet til riktig video. Vi skal se på Gryphones nye forsterkersett og deres råeste noensinne. Rune Skov i Gryphone. Dette er enorme saker. Det er enorme sager. Trenger man virkelig så mye? Jamen, kan man nogensinde få nok? Det er en voldsomt stor poweramp, og det er selvfølgelig også en voldsomt stor preamp, vi har herovre. Det er vores nye The Gryphon Apex Power Amplifier. Det er det største, vi nogensinde har lavet. Og det er sådan lidt paradoksalt at sige, at når man sammenligner det med en Mephisto, så ser en Mephisto helt lille ud ved siden af. Men den er selvfølgelig også dobbelt så tung. Vi snakker 202 kilo, og det er pure Class A. Stereoamp, 210 watt per kanal. Og så er den utrolig dyr, det må du vel bare indrømme. Alt er jo relativt. Men ja, den er dyr. 82.500 euro plus moms. Her er jo et spørsmål, som jeg regner med, at du svarer helt ærlig på. Ja. Er den verdt pengene? Ja, den er fantastisk. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Den har noget for alle vores bedste referenceforstærkere igennem en årrække. Det naturlige flow, den naturlige musikalitet, den har for Colosseum. Den mørke, dybe, afgrundsdybe bas fra Evo. Og så speed og transparens og kontrol fra Mephisto. Det har også været et cost no object. Tom, vores chief engineer, Tom Møller, som jo har været ved os nu i 22 år, og har designet al elektronik for Gryphon siden november 2000. Han fik frie hænder og en blankocheck, hvis man kan sige det sådan. Ja, ikke helt. Du, det som skjer med mange effektforsterkere er jo at de er ganske tomme inni. Fordi at det skal være luft og sånt. Hvordan er det med denne? Er den liksom tom inni? Bare et skall som gjør at den ser kul ut? Ja, jeg kunne godt tænke mig, hvis du på et tidspunkt fik mulighed for lige at klippe til vores hjemmeside, og så se billedet af Apex indeni, så kan du se, at den er fyldt til mindste millimeter. Man har selvfølgelig en masse heatsink, fordi man har en masse overskudsvarme, når vi snakker over 200 watt i ren klasse A. Så har man brug for en masse varmeafledende heatsink. Men derudover, herfra og hertil og derned til, der snakker vi komponenter i flere lag. Og vi snakker 2 massive trafoer i deres egen housing, som er her, som vejer 40 kilo stykket. Kunne vi lave 210 watt Pure Class A i en stereoamp? Mindre? Nej, det kan vi ikke. Så denne er egentlig ganske krympet størrelse? Den er, som den kan blive. Det kan mange tænke sig, at sådan må det være, hvis det skal være 210 watt. Hvis der var nogen, der sagde til mig, vi kan lave 210 watt Pure Class A på half size, så vil jeg gerne have det diagram og se, hvordan man gør det. Fordi vi er nødt til at have alle de heatsinks her. Her vi har 64 high current bipolar transistors. Men spørgsmålet blir jo da, er det muligt at få nok strøm fra væggen? Ja, det er det. Er det lækkert at have et dedikeret strømsystem til sin forstærker? Ja. Absolut. Er det lækkert at have dedikeret jord til sit system? Altid. Vil man altid kunne forbedre de parametre? Ja. Men man kan sagtens køre den på sin normale... Det kan man godt. Man skal bare sørge for, at man har nok ampere jo. Fordi den trækker jo lidt. Det må vi jo bare erkende. Så det er omtrent som at have en varmeovn på, eller kanskje mere komfyr egentlig? Ja, nu er det sådan, hvis man har mærket vores klasse A-forstærkere, så bliver de alle sammen ganske varme. Og det siger sig selv, når det er ren klasse A,
så er der en masse overskudsvarme. Men det er jo sådan, at jo højere man spiller, desto køligere bliver den jo rent faktisk. Fordi man afsætter energien i højtalerne og ikke i heatsink. Så det du siger er at det er helt nødvendigt at køre på med full power, så at det ikke bliver for varmt hjemme? Altid. nej, men vi kan jo godt lide at spille højt, ikke? Og når man nu har kræfterne, det er en stereo-version. Og samlet har man lidt over 1 million mikrofarad power capacity, altså over 1 farad. Det er stereo-versionen. I monoversionen, så har man jo over 1 farad per kanal og 28 high current bipolar transistors. Det headroom, det overskud, den dynamik, du får ved at have så meget power available hele tiden, det er mindblowing. Det er egentlig det jeg tænker, når jeg ser den forstærkeren, er at jeg tror ikke den ene er nok, jeg tror jeg trenger en til. Er det mange som siger det til dig? Ja, fordi når vi er oppe i den liga, så at tage det næste step, det er måske ikke så langt. Og her i Norge, jamen, der er det måske det er over 1 million norske. Men der er altså en hel del, som tager det næste step også. Og jeg kan da sige, at ud af de mange Apex, vi har solgt nu, der er en tredjedel af dem er monosæt. Commander gør jo brug af nogle specielle features i den mekaniske opbygning. Selve fødderne her, du ser her, de er hæftet på en bundplade herinde, som er constrained layers, som er adopteret fra vores standard rack, hvor vi bruger stainless steel, og vi bruger bitumen, og så bruger vi Karoq, som har et fantastisk evne rent resonansmæssigt. Så alt er faktisk floating, og som ikke har kontakt med selve kabinettet. Det er en lidt speciel ting ved den forforstærkeren. Fortæl om det. Jamen, der er det, vi har en integreret, lidt ligesom sådan en room detection device. Og når vi nu fører kameraet ind på, lige nu der er den indstillet til, når man er 60 cm fra forstærkeren, så bliver alle options i Commanderen tilgængelige ved at man kan trykke på menu, og at man kan scrolle rundt i de forskellige ting og sager derinde. Desuden har vi jo lavet den her volume control og preamp dead silent. Den her, den har 50 gange lavere signal noise ratio end Pandora. Det er i sig selv lidt af en bedrift at få den derned. Så det har krævet masser af ingeniørtimer, masser af tanker, masser af prøven frem og tilbage. Det vi har opnået med Commander og Apex, de steps vi har taget, er ikke bare sådan nogle mikrosteps. Jeg synes det er et gigantisk leap.